Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Battleline Meetup, så yes. Og der er ikke kommet nogen video ud her til den seneste uges tid, og det er simpelthen fordi jeg ikke lige har haft lysten. Og ja, men i dag der har jeg simpelthen lige, der tænker jeg bare lige, at det kan vi godt lige optage en video, fordi at det savner jeg sgu. Og jeg ved ikke om I kan se det, men jeg sidder på jamen den hacker. Det fik du så på record. Jeg ved så ikke lige om jeg har lyst til at sætte ham ind, fordi why? Så han bliver garanteret bandet af deres anti-cheat. Eller ikke anti-cheat. En af deres admins. Så ja. Pænt dårligt gear. Og i dag der sidder vi simpelthen med Ferraris short pack. Fordi at den kan jeg godt lide. Kætter på det. Så skal vi lige væk fra her hurtigt, og så skal vi lige få gabbet. Og jeg har 1.7, og jeg har også lige lave mod på, fordi jeg synes bare lave mod, det er dejligt at spille med. Jeg tænker lige, at vi lige tager mig. Og ja, undskyld hvis I kan høre min mus. Jeg håber ikke I kan høre mit keyboard så meget. Jeg køber snart en ny keyboard, så ja, jeg tænker også lidt gabber. Jeg ved ikke, og jeg har lige skåret min FOV, eller min render distance lidt ned. Fordi jeg gad jo helst ikke, at jeg skulle lage. Så lidt cleaning. Hvor er det? Ja, skal vi lige tage en diamond. Undskyld hvis jeg puster det i mikrofonen. Ja, det kan jeg ikke sådan lige gøre for. Fordi hvis der er, jeg ikke sidder tæt på den, så kan jeg slet ikke høre mig. Og hvis jeg sidder tæt på, så puster jeg lidt. Så det må I lige leve med i den her video. Så lige om jeg kan få fikset det til den næste video. Tænker, er det nok? Har jeg en anden job 3? Ja, der har vi. Okay, vi er jo fire resistance, så jeg tænker lige, jeg smider dem her. Fuck. Det var noget pis, det der. Ej, ingen bil. Er der nogen ingen bil her? Please. Som jeg kan se. Der. Han hacker ham der. Han er vist no knockback eller sådan noget. Jeg hader virkelig bare at spille mod hackers. Det er virkelig irriterende. Og jeg som I kan se, så er jeg gået 2. Virkelig dårlig rank. Men man kan jo ikke være det bedste rank hele tiden, vel? Jeg skal lige koncentrere mig lidt her. Der er noget. Så vi ser de her 2 svær sammen. Og så har vi simpelthen sådan et svær.
Det var lidt bedre. Vi kan lige gøre sådan her. Så skal vi lige samle nogle af dem op. Selvom der er lidt godt gear. Okay, det kommer sådan en her. Fuck. Nej, jeg fucking døde fall damage. Pis. Nå. Se om vi kan finde det her. Jeg har vundet lidt games, jeg ved for ikke, om jeg skal wins. Nej. Det kunne jeg lidt så, kan man skrive stats. Kills, 200. Nå, det kan man ikke, men det var faktisk, jeg vidste faktisk ikke, man kunne skrive stats. Jeg skal lige tryhard her, fordi jeg gerne have noget gear. Lidt clean up, pisse synes jeg, og undskyld for, man ikke kan se min cape lige nu. Det er simpelthen fordi, at jeg så i 1.7 og jeg ved ikke, hvorfor Optifine ikke virker. Kan jeg ikke rigtig finde, hvor det er, jeg går ind på det. Så der her. Nej. On. Så her. Jamen, det der, altså, what the fuck? Så burde jeg den på, men det har jeg åbenbart ikke, så ja, så må jeg leve det. Det får jeg nemlig godt kan lide at spille med 1.7 inde på Battleline. Jeg spiller faktisk næsten kun 1.7. Okay. Hvis vi er en PvP-tutorial, så skriver jeg også bare det nede i kommentaren. Fordi så laver jeg det. Okay, nu springer de der også. Den skal lige væk fra. Ikke bliver dræbt. Iron Helmet. Diamond Helmet. Full Iron. Full Dia, undskyld. Så er vi klar. Og ja. Nogle gange så det er fordi at når jeg klikker nu, som I kan se oppe i venstre hjørne, det er en CBS, hvor hurtigt jeg klikker. Det er simpelthen jeg butterfly klikker, og så når der er jeg ikke butterfly klikker, så klikker jeg på de der 10 til 8 stykker ad gangen. Så yes. Fuck. Hit. Det var vi heldige. Han var, hvad taler jeg om? Flame. Og ja. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg får garanteret snart en ny keyboard. Jeg håber jeg da. Fordi at ja. Fuck. Jeg tror jeg slutter den her video af, fordi at jeg bliver pænt irriteret, når det er, at jeg taber sådan lidt rundt, så til sidst der bliver det bare sådan noget, hvor jeg er sur, så det gider jeg ikke, så jeg vil bare sige tak for at I så med. Håber I nåede videoen. Smid et like, subscribe, det betyder super meget. Så ja, vi ses bare i næste video. Hej hej.